Den oprindelige forestilling, Den Glade Enke, det er jo sådan en forestilling, der foregår i ambassademiljøet med rige millionøser og sådan nogle fine diplomater, der hopper rundt og fiktive lande rundt op i verden. Vi har valgt simpelthen med den her forestilling at sige, nu skal vi tavlen ren. Vi bevarer hovedplottet, nemlig der er en dame, som har rigtig mange penge. Det er vores hovedperson, Hanna Glavari, og der er nogen, der har brug for de her penge. Og hvem har brug for pengene i de her år? Det har kulturlivet, det har vi i hvert fald besluttet. Kasper Holten og jeg har jo lavet den her bearbejdelse sammen. Så nu befinder vi os på et stort teater. Teateret har brug for penge, og der er jo en, som har mange penge, det er enken. I vores version af forestillingen, der er hun enke efter den store milliardær Svine Svendsen, som simpelthen har solgt danske svin ud i hele verden og tjent milliarder på det. Og de milliarder, de skal ned i kulturlivets kasse. De skal først og fremmest her på teateret, skal de ned i den store kasse. Og det skal den allestedsnærværende teaterdirektør Zeta sørge for. Hun er fri, hun er rig, og hun elsker vores teater. Og lykkedes det Zeta at få charmøren, den gamle charmør, på banen og måske få nogle af Hannas milliarder, eller lykkedes det ikke? Det er jo forestillingens plot. Hvad sker der? Den spade! Den skade? Nej, Danilo! Han har Hanna på et sølvfad! Lige til at spise, og så smider han det hele på gulvet! Det er min debut som opera-librettist og manuskriptforfatter her til operaen. Mor, manden er jo lallende amatør. Det er jo en kæmpe fornøjelse at få lov til at arbejde med arveguldet, hvad sådan en kæmpe forestilling som Den Glade Enke er. Og så også få lov til at vride og dreje den gamle dame, så hun danser på en ny måde. Der er jo utrolig meget at glæde sig til ved at gå ind og se den her forestilling. For det første er det jo et fantastisk operahus at sidde i. Scenen er pakket med vidunderlige sangere og danser. Der sidder en fuld grav og spiller til. Fantastiske kostymer, fantastisk scenografi. Og så er det jo en vild, voldsom ny handling, som denne her klassiske operette er blevet sat ind i. Så man kan både glæde sig over at få en vild tur igennem kulturlivet i vores sådan satiriske fortolkning, og så samtidig til tonerne af Lehars vidunderlige musik, med al romantikken, al lidenskaben bevaret. Så der er både den nye verden og den gamle verden, som mødes på den her store scene. Velkommen til Den Glade Enke 2.0. Sindssygt fedt.